Situationen er alvorlig. Verdenskrigen er brudt ud og truer med at komme til Danmark. Hvis krigen kommer, er det jeres opgave at forsvare landet. Krigen stiller store krav til soldaternes træning. Kun gennem idræt kan vi få gjort jer til krigsduelige soldater. Som rekrutter her på Moset Fort er det altafgørende, at I er trænet og klar til kamp. I modsætning til i gamle dage, hvor man kunne se fjenden i øjnene, har vi at gøre med en ny form for krig, hvor der kæmpes i skyttegravene. Det stiller helt andre krav til jeres træning. Og derfor skal I ikke kun lære disciplin, men også forstå vigtigheden af motivation og samarbejde. Gennem idræt bliver I på bedste vis rustet til krigen. Rekrutter! Dengang jeg deltog i de olympiske mesterskaber i fægtning, krævede det hård disciplin og træning at vinde førstepræmien. Husk på det, når I nu skal i gang. Det er jeres samlede kræfter og vilje, der bringer os til sejren. Er I klar til kamp?